Kakao og chokolade. Vi vil komme ind på kakaoens historie, chokoladens historie, udviklingen af smagen, fremstillingen af kakao, fremstillingen af chokolade, og vidste du at om kakao og chokolade. Kakaoen er oprindeligt fra Sydamerika, hvor kakaotræet er Theobrombu kakao, som betyder gudernes føde. Kakaoen bliver normalt anvendt til kakaodrikke, som var en syrlig form for te. Columbus tog det første kakao med til Europa i 1502, hvor han gav det til den spanske konge, som syntes godt om kakaodrikken, og handlede videre med det 100 år efter. Chokoladens historie. I det sidste halvdel af 1800-tallet begyndte produktionen at skride fremad i Danmark. Men da verdenskrigene de kom, så har det stoppet chokoladeproduktionen, fordi det var svært at skaffe råvarer hjem, f.eks. chokoladebønnen. Produktionen var først kommet ordentligt i gang igen efter 1960'erne. En gang var chokolade en fin ting, som kun kejser og konger spiste, men nu er det noget, at alle har mulighed for at få fat i. Kakaoen startede som at være sådan en bitterdrik, som både kunne være varm og kold, hvorefter lidt tid senere begyndte europæerne at tilsætte sukker i. Og den første chokoladeplade blev støbt i 1847 i England, hvor mælkechokoladen den blev lavet i Schweiz. For at fremstille kakao starter man med at plukke kakaofrugten, hvorefter man så fjerner bønnerne fra frugten, og så bliver bønnerne gæret sammen, og så bliver de overdækket med bananblad, hvorefter de tørrer i solen, og så bliver de ristet og flækket, og til sidst så fjerner man så skallen, og så er der kun kakaomassen tilbage. Og som man kan se på billederne er meget arbejde med at fremstille kakao lavet af håndkraft, af sådan en kakaofarmer. Og på det første billede ser man, at kakaofrugten bliver plukket. På det andet billede bliver kakaobønnerne taget ud af frugten. Og på det tredje billede ligger kakaobønnerne og gærer, og så bliver de dækket ind i bananblad, og til sidst så bliver de ristet. Fremstilling af chokolade. Den tykflydende kakaomasse presses til kakaosmør og kakaopulver. Disse to ingredienser blandes sammen efter hvilken styrke man vil have i chokoladen. Så tilsætter man sukker, og den flydende chokolade støbes i forme og størknes til barer. Mørk chokolade består cirka af 50% sukker og 50% kakaomasse. I Danmark er der en Toms chokoladefabrik, hvor at det meste af arbejdet med at lave chokolade bliver lavet af maskiner i store haller, fabrikker, men der er stadigvæk lidt håndkraft over det, som man kan se i det første billede, hvor at chokolade bliver pakket i pakker og sendt ud. Vidste du facts om kakao og chokolade? For at forbrænde en guldbar på på 200 gram, skal man løbe stærkt i 24 minutter. Eller hvis man sidder stille ved for eksempel computeren, tager det 3 timer og 33 minutter. 2 kakaofrugter bliver brugt til 100 gram mørk chokolade på 80%. I Danmark spiser vi 8 kilo chokolade per person årligt, mens at Schweiz, der spiser de 10 kilo per person, og det er det meste i verden. Prisen på kakao er 23.000
kroner per ton, mens at prisen på chokolade er 150 kroner per ton. Der kan man godt se forskellen på, at det er i et uland og i et i-land, at det bliver produceret, hvor at prisen på kakao ikke er særlig høj, mens at prisen på chokolade bliver fremstillet i et i-land og er høj.